Jysk Energi er i dag på besøg hos Ramoni, som er vores samarbejdspartner inden for ESG-rapportering, CO2-rapportering og dataopsamling på Scope 2-niveau. Scope 2 er jo imidlertid andet end rapportering. Scope 2 bliver jo også optimering. Og derfor så er det en fornøjelse i dag at kunne give ordet videre til Ramoni, som vil fortælle os om deres model inden for databaseret vareoptimering i bygningen. Lige nok. Mange tak. Vi starter med lige at se en kort video, som introducerer vores koncept inden for netop det her område. Og så skal vi nok fortælle meget mere om det. Spændende. Det glæder vi os til. Vi er Ramoni. Vi hjælper vores kunder med at bekæmpe den globale klimakrise og samtidig tjene penge. Vores fuldautomatiske løsning leverer i gennemsnit 30% energi og CO2-reduktion i erhvervs- og offentlige bygninger. Den eneste betaling er en andel af den dokumenterede besparelse. Clamp-on-intelligens, store mængder data og AI-drevet styring gør forskellen. Vores kunstig intelligens forudser løbende behovet for varme via vejrudsigter, opvarmnings- og afkølingstid og komforttemperaturer med mere og styrer varmen efter det. Dermed reduceres energiforbruget i jeres bygninger, uden at gå på kompromis med indeklimaet eller komforten. Med fuld transparens dokumenterer vi besparelsen, så du kan følge med. Vi deaktiverer optimeringen hver 10. dag og får derfor et løbende gennemsnit med og uden vores optimering. Prædiktiv varmeoptimering, 30% energireduktion, 100% risikofrit. Kontakt os allerede i dag. Nu har jeg sendt Jysk Energi og Peter lidt ud på sidelinjen, og så vil jeg fortælle lidt mere om, hvad I lige har set i vores korte video. ESG-rapportering handler om mange ting, men hele årsagen til, at vi ønsker at rapportere på for eksempel vores klimaaftryk og CO2-udledning, det er, at vi ønsker at forbedre os. Rapportering, forbedring kan man gøre på mange forskellige måder. I Ramoni har vi det take, at vi bruger data til at skabe en forbedring, en forandring og en optimering. Vi kan bruge data til rigtig mange forskellige ting, men i alle de bygninger, hvor vi sidder i dag, der er fællessummen, at vi samler data ind fra bygningerne for at skabe en positiv forandring på CO2-udledning og på energiforbrug. Vi ved alle sammen, at bygninger er meget forskellige. Bygninger bliver brugt på forskellige måder. Der kan være daginstitutioner, der kan være skoler, der kan være administrationslokaler. Brugsmønstret er meget forskelligt. Bygninger kan være gamle, de kan have forskellige typer af tekniske installationer, der gør, at de bliver påvirket på forskellige måder af vejret. Lufttemperatur, luftfugtighed, wind chill faktor, om der er nedbør eller ej, hvilken retning vinden har osv., påvirker alt sammen, hvor meget bygningen bliver afkølet, hvor hurtigt den bliver afkølet, og ikke mindst, hvor lang tid det tager at varme bygningen op. I Ramoni, det vi arbejder med, det er som bekendt, det er data. Og vi har vores egne sensorer, for eksempel den jeg står med her. Og det vi gør, det er, at vi sætter vores egne sensorer op på de forskellige lokationer ude i jeres bygninger. Så begynder vi at samle data ind på, hvordan bliver bygningen brugt. Det kunne være på koldvandsledningen, det kan være på strømdata, for at få en forståelse af, hvordan netop jeres bygninger bliver brugt. Så skaber vi et digitalt billede af bygningen. Vi måler komforttemperaturen, vi måler andre faktorer, som spiller ind i forhold til at kunne forudsige, hvordan vejret påvirker bygningen, og hvor lang tid det tager at varme bygningen op. Det vil sige, at ved hjælp af alle vores data, så får vi et løbende billede af, hvad det faktiske varmebehov er hos jer, og så kan vi begynde at styre varmen efter det. Og det vil sige, så ser vi, at vi kun bruger den varme, der er nødvendig, fordi vi har en algoritme, som styrer varmen hos jer. Hos jer i jeres specifikke bygninger ud for det specifikke brugsmønster. Og det gør, at man kan spare en hel del på energifronten. Vi måler selvfølgelig komforten kontinuert i jeres lokaler, i jeres
bygninger, fordi vi skal være sikre på, at det kan godt ske, at vi sparer på varmen hen over døgnet, men vi må ikke gå på kompromis med den indekomfort, som skal være til stede hos jer. Når vi styrer varmen på den her måde, så ser vi rigtig, rigtig mange gode resultater. Men i specielt skoler, daginstitutioner, administrationslokaler og lignende, der ser vi besparelser mellem 10-15 og helt op til 30-35%. Så der er ret meget at hente ved at kunne forudsige, hvor meget varme der egentlig skal til, for at kunne opretholde komforttemperaturen i bygningen. Det er klart, at besparelsen afhænger jo af, hvad det er for en bygning, hvordan den bliver brugt, hvor gammel den er, og alle de her faktorer. Men det er jo netop der, at data kommer ind i billedet, så vi kan bruge data til at skabe en model og begynde at forudsige, hvad er det faktiske behov i netop jeres bygninger, og styre varmen efter det. Det måler vi jo løbende, så vores model, vores algoritme, får feedback løbende, og bliver derfor klogere og klogere og bedre til at forudsige, hvordan vi kan styre varmen på en god måde hos jer. Hvordan besparelsen konkret bliver opgjort, kan I selvfølgelig følge i en online portal. Her kan I logge ind og se besparelsen på alle jeres bygninger og lokationer hos jer. Det kan være en konkret skole, det kan være en hel portefølje, i for eksempel hvis det er en kommune. Her på det her dashboard, der ses et konkret eksempel fra en folkeskole, hvor en af vores kunder sparer godt 22%. Det er klart, at den her data, den bliver opdateret løbende, og derfor kan man selvfølgelig følge med i løbet af fyringssæsonen i takt med, at vi bruger mere og mere, og vi sparer mere og mere. Noget af det, vi slår ret meget på, det er, at vi skal kunne måle den effekt, vi har. Så effekten af Remonis optimering bliver vi nødt til at måle, og den måde, vi gør det på, det er ved at deaktivere vores løsning hver 10. dag. Når vi deaktiverer vores løsning hver 10. dag, så betyder det, at vi har et løbende gennemsnit hen over året, hvor vi kan sammenligne, hvordan vores optimering kører, når den er aktiv, og når vi slipper vores styring og ikke gør noget, og vores optimering ikke er aktiv, hvordan bygningen så reagerer. Så det betyder altså, at den måde, vi laver vores installation på, gør, at vi kan vi sige, slippe vores indgreb, og så kører bygningen fuldstændig som normalt, som hvis vi ikke var i indgreb. Og derfor så kan vi hen over sæsonen, så får vi et løbende gennemsnit, når vi slukker hver 10. dag, så vi kan sammenligne, hvad er egentlig forbruget med vores løsning og uden vores løsning. Det er klart, vi trækker jo forbrugsdata fra jeres afregningsmåler eller fra de løsninger, som jeres forsyningsselskaber sender til rådighed. Fordi det er klart, at besparelsen skal slå igennem på jeres fakturer fra forsyningsselskabet i sidste. På portalen, der udover selvfølgelig at kunne følge med i, hvordan jeres besparelse er og ændrer sig hen over sæsonen, så kan I også her bruge vores kalenderfunktion. Og kalenderfunktionen er jo et ret vigtigt værktøj til at kunne styre kan man sige, vores algoritme, hjælpe algoritmen til at vide, hvornår er der nogen i bygningen. Vi gør alt, hvad vi kan for at forudsige, hvordan er det faktiske brug af jeres bygning. Men det er klart, at for eksempel en julefrokost eller et aftenarrangement, som normalvis ikke bliver afholdt, det kan vi ikke forudsige, så derfor skal det tastes ind i kalenderfunktionen. Et vigtigt element hos os i Remoni, det er, at vi lægger hånden på kogepladen. Vi ønsker, at bæredygtighed og den grønne omstilling, reduktion af CO2-udledning og energiforbrug, det skal der være en økonomisk gevinst i. Som minimum må der ikke være en økonomisk omkostning. Vi ønsker virkelig, at der kommer nok fart på den grønne omstilling. Og det er derfor, vi lægger hånden på kogepladen, og at den eneste betaling for vores løsning, det er en andel af den besparelse, vi måler og dokumenterer.
Så der er altså ikke en installationsomkostning, eller en driftsomkostning, eller en løbende vedligeholdelsesomkostning. Der er ikke nogen anlægsomkostninger forbundet med det her, så det er altså kun en andel af den besparelse, vi finder og dokumenterer, som er betaling for vores løsning. Det tror vi på er den hurtigste måde til at skabe en forandring på vores klimafront, og jo noget, som slår igennem på ESG-regnskaberne i DK2020-strategien, eller hvad man nu ellers kunne have af bæredygtighedsinitiativer. Og det er selvfølgelig begrænset meget, jeg kan nå at sige lige på en lidt kort 5-10 minutters video. Vi er super klar på at fortælle meget mere i dybden af vores løsning, både i forhold til de tekniske installationer, altså hvordan er det, vi rent teknisk installerer vores løsning, hvordan er samarbejdet med det, der findes ude i bygningerne i forvejen. Og så er vi også klar på hos Remoni at undersøge potentialet i, hvad vi lige nøjagtigt kan hente hos jer. Det er klart, der er stor forskel på afhængig af, hvordan man drifter sine bygninger i dag. Der er stor forskel på, hvad man gør, hvad man har gjort, hvad man ikke gør, hvad man har planlagt at gøre, hvad det er for en type bygninger, hvordan det bliver brugt osv. Men alt sammen er jo noget, der kan afgøres ved, at vi har en dialog, og at vi forstår netop jeres kan man sige, bygninger og det I forventer at kunne kigge i. Alle vores løsninger, og for eksempel den her prædiktive varmeoptimeringsløsning, som jeg lige har talt ind i, jamen det er jo baseret på data, og data er bare vejen til at opnå en grøn omstilling hurtigt nok til, at det kan have en effekt. Jeg kan sige, at hele holdet fra Remoni, vi glæder os super meget til at fortælle mere om de her løsninger. Vi står klar til at hjælpe jer med at komme i mål med at reducere CO2-udledning, jeres energiforbrug, og gøre det på en nem, billig og hurtig måde ved hjælp af Remonis løsninger og data. Tilbage på en spændende præsentation. Jeg håber, det har givet udbytte ude bag ved skærmene. For at komme videre i processen, bedes I rette henvendelse til enten Remoni eller til Jysk Energi.